Hej og velkommen YouTube. I dag vil jeg spille noget Skyblock. Ja, som I kan se, så har jeg kommet til at hakke noget af bladene. Hov! Undskyld mig, men er det her mit Skyblock? Nej, det er da mit og dit. Nå, men velkommen YouTube. Så har jeg vist lige nogle blade. Jeg har fået en sapling. Har du? Nå, Og som I kan se, så er det lidt anderledes Skyblock. for helvede. Det er ikke helt normalt, det er sådan, det er rundt. Ja, man kan da ikke ind om det, sådan kraftedeme ikke normalt. Det er ikke normalt, det er rundt. Og vi var bare nødt til at finde en eller anden server at spille på. Fordi alle de andre, der er sådan nogle dårlige nogen med alt muligt andet på græs. Ja, så havde jeg allerede en eller anden, havde vi. Og den synes jeg var. Nu er der sgu en, der ringer til mig. Det er ikke godt. Ej, jeg afviser sgu bare. Så man bare lige på. Prøv at se her, jeg ved, nej Simon, vi skal lige gøre sådan her. Bingo, og så lige her hakker vi. Har vi allerede på uendelig? Nej, se, så er der allerede vand. Det skulle kraftigt med hurtigt. Ej, så er der hul ned her. Jeg kommer. For helvede. Jeg laver lige Er sådan der en der... andre Iceland, Thijs? Nej, det var der på den anden der. Der var sygt mange. Ja, der var bare lige ved siden af hinanden, ikke også? Det var sådan nederen. Man kunne bare gå og smadre en skyblock. Hey, det bliver frossen til is. Det er jo ikke godt, når det bliver til is, jo. Så Ja, skal hvad gør vi vi så? lige finde ud af her, hvordan det fuck, mand. Det sker der her. Jeg laver lige et crafting table. Jeg skal lige jeg sætter lige noget træ her hurtigt. Fordi jeg skal lige tænke mig om, der Jeg har prøvet et eller andet... Thijs, jeg har prøvet et eller andet skyblock, hvor man skulle ud til en eller anden sandø, og så var der et eller andet i. Det er det rigtige Skyblock. Er det? Ja. Hey, jeg har 2 stykker sand. Hvad skal jeg bruge det til? Hvad vil du overhovedet bygge? En cobblestone generator. What the fuck? Jeg forstår dig skrabt. Så tror jeg da... Hey, kan du lige hurtigt på det? Nå, du har Jo, den der. sådan der. Det er sådan der, man laver en. Eller skal vi helt til at starte helt med ny? Det er sådan Ej, der. hvor flot. Okay, kan jeg lige hurtigt låne spanden bare på Og vi den? gør det samme lige her ved sådan af. Laver vi også en. Jeg gjorde ikke noget. Hakker vi lige det her nede. Gør vi? Det hele blev bare til is. Jeg har nogle fejl. Hey, prøv at kigge, Thijs. Gider du tjekke ligesom før? Hvor det var det? Hvor det var? Hvad gør jeg nu? Hoppede du ud over? Jeg er bare rolig, jeg havde endnu. Ej, hvad gør jeg nu? Nå, respawn. Så, nu har jeg lavet en dobbelt cobblestone generator her. Thijs, hvordan kommer jeg derhen igen? Skriver også ved Skyblock home. Skyblock home. Bare til at sidde fast i et andet home. Så skal jeg sgu bare home. Jeg har sgu ikke engang home derhen. Det er pinligt. YouTube, vi finder lige ud af det, hvorfor, og så kommer vi igen lige om 2 sekunder. For jeg har 2 sekunder for os lidt længere tid, så... Hej. Hej YouTube, og så er vi tilbage igen. Det var fordi før, at vi glemte lige, hvordan det var, men så fandt jeg lige ud af det. Jeg hader dig. Har du lavet den crafting table? Har jeg lavet det? Ja, der. Hvad der? Ja, det vidste jeg godt. Kan jeg lige hurtigt på en spand? Vi skal have en furnace. Jeg overvejer, om vi skal bygge et monstersted, så har du sgu lige noget sten der, ikke? Vi skal bare først have lavet en furnace. Kan jeg lige så godt sige. Ja. Hey, er det så ikke mærkeligt? Når det så sneer det. Ej, det har jo lige været jul. Det er jo den 25. Er det ikke? 27. Ja. Wow. Er det virkelig gået så hurtigt? Jamen, det synes jeg også. Og så skal vi snart i skole igen, og så begynder jeg at Nej. Vi har hele ugen i dag, og så har vi indtil på onsdag. Har jeg. Jeg har helt på fredag. Næste onsdag. Jeg har helt på fredag. Det er onsdag i dag, så jeg har 7 dage nu. Jeg har fri. Jeg har helt til næste fredag.
Ikke den... Og Simon, det er jo mindre end mig. nej. En hel uge og så til... Ikke den her fredag. Næste fredag. Det er kraftigt svært at forklare. Nå, på den måde. Ja, det ved godt, hvad jeg mener, ikke? Ja. Kan du få låne den der... Nej, jeg fik lige noget sæt den derhen. Hvor? Nå ja. Derhen. Kan der ikke gå ild i chesten eller Nej, noget? det kan der ikke. Er det en ny update, eller hvad? Har der aldrig gået. Og hvad? Jamen, der har jo gå ild i siden af den. Sådan, ja. Ja, eller prøv lige at sige og flame map. Ja, det er også noget andet. Ja, det var bare sådan en lave, hvor man bare står der rundt og får gå rundt og skal bare prøve et eller andet. Vi skal lige finde ud af, hvad? Vi får aldrig det træ til at vokse der, mand. Tag det over om det. Jamen, så vil du sgu nødt til at bygge det monster spawner sted. Ja, det skal vi da i hvert fald. Ej, se, der er en sky. Der skyer. I can leave, I can fly. Jeg har ikke skyer på. Simon. Var det klogt, eller var det godt? Nice lane. Okay, hvad? Ej, hvad hvorfor er det? lavede jeg en... Nå, ja, jeg troede lige, jeg havde lavet en ho. En ho. Eller en le, eller hvad fanden det er. Og... I overmorgen, så kommer... I overmorgen, så kommer der netter på. Det er der egentlig lige har sagt. Hvad kommer der på? Der kommer netter på om 2 dage. Står der. Netto. Hvad? Netto? Hvad mener du? Netter, det er slået fra, men det kommer på om 2 dage. Yes, den 2 dage. Vi kommer også til at bruge 2 dage på det her. Og vi skal bare have meget af det her. Det kan jeg godt mærke. Jeg starter bare lige med at lave en pæl ud her til vores mobs spawner ting. Jeg vil, og så begynder jeg at sige, wow. Det er et eller andet med 16 blokke væk eller sådan et eller andet. Wow, er det ikke flot at se solen gå op? Det. Jeg har en julegave, også selvom det ikke er jul, Thijs. Den står lige der. Boing. Værsgo. Der står, altså kisten for mig, så er det en julegave. Det er der for mig. Jeg synes, det er mærkeligt, hvad er det for noget? Notch. Hvad er det for noget? Ja, det her er notch. Prøv at kigge. Jeg kan gå om bag den. Nå ja, det er også mega nice med den nye opdatering. Med det der med, når man kaster den, så det der, så 3D drejer sådan hele vejen rundt. Det er mega flot. Mit dukker. Se, nu spawner den. Ej, giv mig ikke chokolade til bøger, så kunne Skal vi ikke bare lige spole lidt, skal vi ikke bare pause videoen, og så komme tilbage igen, når vi har fået rigtig meget cobblestone? Det synes jeg sgu. Ja, jeg har også en hak til dig. Ja. Nå, jeg tror, det er det, vi gør i YouTube. For helvede, den er jo slibt op lidt, ikke også? Ja, hvad så? Ja, hvad så? Jeg hader dig. Nå, okay. Det er det, vi gør i YouTube. Ses nu. Hej og velkommen tilbage YouTube. Nu kan I se, så har vi fået lidt sten hver. 64 hver, det tog 5 minutter, tror jeg. 10 cirka. Cirka. 50. Jeg har 50. Så ja, vi laver lige en platform her, så vi der kan spawne nogle mobs på, fordi... Skal vi ikke gøre sådan, at de bare ryger ned ligesom inde på... Ej, det gider vi ikke. Det kan vi gøre på et tidspunkt. Hvordan kan du gøre det så hurtigt? Gør jeg det heller ikke. Nej, det går rigtig langsomt. Så er det sgu bare mig, der lægger. Jeg lukker det hurtigt ud af hende. Jeg kan ikke finde den. Der var den. Har cirka 200. Den, der fylder det jo bilzone. Den er Hvorfor fuck kedelig. Det må jeg godt nok... Nej, jeg var nede! Har du Nej. gjort af? Jeg mistede i hvert fald liv. Nå, Simon, brug nogle af dine stones. Cobblestone. Skal det bare med en rigtig stor platform? Ja. Fjerne sandet. Real YouTube style. Simon, Jeg er bare god til at synge. det kan vi finde ud af med dem, der ser YouTube, og de synes. Share for 100 kroner.
så inde på Megamax server, ikke? Det var sådan noget. Så den de siger, jeg har engang været op, nu skal jeg helst gå igen. Man må ikke bande. Så græd han. Det lød sgu bare så sjovt, at han græd. Nå, men Simon, det er ikke det, vi skal tale om nu. Og vi skulle tale om... Skyblock. Jeg havde ellers sagt noget helt porno-land, men Skyblock lyder meget bedre. Vi tager den 2 ud mere, eller hvad? Kopierede den lige min sten der, hurtigt. Jeg tror bare, det er bug. Jeg havde kun 4, og så kunne jeg sætte 5. Jeg forstår da kraften ikke. Bag. Nu bliver det snart nat. Hvad med selv? Det er da meget godt, så kommer der mobs ude på den der platform. Jamen, har vi noget svært? Hvad var der overhovedet spawner mobs i den her server? Så er det fandme et problem. Så skriger jeg ind og ejeren i øret, jeg gør. Han er jo ikke dansker, så skal du til at sige det alt sammen på engelsk. Men det kan vi jo også godt. Bare hvad? Da. Nå, men farvel YouTube nu. Nu starter vi næste episode lige om 2 minutter.